I har lavet sådan en lille setup, så vi kan prøve at vise seerne, hvad der foregår. Ja. Hvordan, altså endte med, at jeg skulle prøve den? Ja, ja. Okay. Prøv. Så nu tager jeg de her briller ja. På. Ja, hopper du ind i en anden verden. Og så står der... Udefra ser det ikke ud af meget, Mikkel. Det må jeg afsløre. Der ligner det bare et par meget store solbriller. Det ligner, ja. Det ser ud som om, jeg er i en... Hvad ser du? Jeg er midt i en... Hold da kæft, jeg bliver helt svimmel. Ja. Hvad sker der for tvivl? Jamen, jeg er midt i en kampscene, og der står en robot dernede, og en politibil der. Og der er der en eller anden soldat og en noget andet. Og nu... Altså, jeg bliver simpelthen svimmel af det her, Henrik. Og det er fuldstændig grænseoverskridende. Og vi ser... Det her skal du prøve. Ja, altså, ja, Henrik, prøv. Ja, men jeg prøver det lige. Og det, vi ser nu, skal jeg lige sige, det er en video af det, der foregår her på skærmen, når man tager lige her briller på. Wow, nu var jeg jo lidt advaret, fordi jeg lige havde set noget af den der video. Men man mister balancen, ikke? Fuldstændig, og det gør alle omkring en i øvrigt også, og det flyver rundt med ting. Det er 3D, så det virkelig vil noget. Og nu kan jeg se den fæle robot, der er ude efter mig. Den er lige derovre, Mikkel. Den står lige der. Nå, Henrik. Ej, det er lige noget for dig, det der også. Nå, men så velkommen til. Så fik vi lige prøvet det. Simon Labuschagne, prøv lige at forklare først. Hvorfor skal vi have sådan en butik i... jeg er stadig svimmel. I København.